Der er 50k pakkeåbning. Og der er sindssygt mange gode spillere i den uge. Så vi se, om vi kan starte med det. Det her er min gratis pakke for i mandags. Og vi får ingenting. Absolut ingenting. Kviksel. Ja, tak. Så tager vi de her 7 pakker. Hvad bliver det? Det bliver Isco. Ej, det er ikke godt. Det var ikke godt nok. Det. En kunne få 1 gang 6.000. Det går ikke. Nå. Fik dog 2.000 gratis. Så det går nok. Pakke nummer 2, det bliver Alaba pakken. Kom nu. Winform! Inform Florence. Fuck, hvor nice. Bum. Inform. 15.000. Sådan, mand. Fuck, hvor fedt. Send alle til klub. Boom. Så har jeg lavet på en inform. Så åbner vi pakke nummer 3. Eller 4. Nummer 3, 7,5k. Og det bliver Cardoso. Ingenting. Så har vi allerede på 20.000. Hvad får vi nu? Dust. Der var igen ingenting. Så. Kom så. Nej. Så 2 pakker tilbage. Kan vi få noget af de sidste 2 pakker? Er den sidste pakke? Kom nu. Boom. Ej. Det er godt nok ikke noget, vi kan bruge. Pixel. Sidste pakke. Okay, jeg kigger væk nu. Ingenting. Kan det passe? Intet. Det var sådan cirka det. Ja, vi fik en inform på 50k. Men det var lige et spild af 50k. Det var det. Jeg håber, I synes om det. Så tager du sådan der. Så vi har lavet op på 20. Messi! Messi! Messi!